I dag skal vi lave en magnet. Det jeg bruger til at lave min magnet med, det er tøjklemmer. Jeg har to forskellige størrelser. Man kan selvfølgelig bruge, hvad man vil til at lave magneter. Men i dag, der har jeg taget tøjklemmer. Så har jeg selvfølgelig magneter også. Og jeg har to størrelser. Jeg har en meget lille fin en her. Og en, der er lidt større. Og jeg lader dem lige sidde oven på hinanden, så jeg ved, hvor jeg har den lille henne. Så skal vi bruge noget decoupagelim, eller hvad man ellers foretrækker, fordi man kan jo selvfølgelig også vælge at male tøjklemmer, hvis det er. En pensel selvfølgelig, og glimmer. Og det kan simpelthen være alt muligt glimmer. Det kan være noget, som man kan bruge til kroppen, hvis man har sådan noget liggende, eller det kan være til, hvis man laver negle for eksempel, og har noget glimmer liggende, så kan man også bruge det. Men ellers, så glimmeret, det kan man købe mange steder. Og foretrække, det er det fine af det. Man kan godt bruge det, der er lidt grovere i det. Men hvis man bruger det, der er lidt grovere, så kan det skal af, inden det er, at man får den færdige magneten. Men det vi starter med, det er simpelthen lige at så dekorere tøjklemmen. Så jeg stiller lige tingene lidt til side her. Og jeg har ikke snydt, men jeg har selvfølgelig forberedt noget på forhånd, så I ikke skal sidde og så se det hele. Men det man gør, når det er, man har tøjklemmen, man gerne vil dekorere, så skal vi bruge decoupagelimen. Jeg har allerede lavet den ene side her, som I kan se. Men det man simpelthen bare gør, tager jeg lige et stykke papir og lægger under her, fordi glimmer, det kommer til at flyde lidt over det hele. Og det kan man ikke undgå, så det er selvfølgelig lidt et griset arbejde. Men jeg lægger simpelthen bare noget decoupagelim på her. Og så smører jeg ellers bare det ud i et tyndt lag. Selvfølgelig ikke så tyndt, at det når så tørre, inden jeg skal have glimmeret på. Men det er simpelthen bare alle flader her, som jeg lige giver en tur. I hvert fald de flader, jeg kan komme til. Så det er jo et meget hurtigt projekt også, fordi det der egentlig bare tager længst tid, det er tørretiden, når det er, der er kommet glimmer på her. Sådan. Og jeg bekymrer mig ikke så meget, at jeg har fået lim på metaldelen af tøjklemmen, fordi det sker der ikke noget ved, når det er en magnet, så hænger den jo indenfor, så kommer den jo ikke udenfor. Godt. Så kan man putte glimmer på to måder. Man kan hælde det over, eller man kan hælde noget ud på sit stykke papir, og så trykke det ned. Og det er det, jeg har fundet ud af, der giver den pæne stikning. Så det, jeg simpelthen gør, det er, at jeg hælder en god del ud her. Og det er også det, der er tricket til at så have det på et stykke papir, man ikke skal bruge til noget bagefter. Det er, at man kan få det hældt tilbage i bøtten igen. Sådan. Og jeg trykker den egentlig bare ned i glimmeret. Der er ikke så meget der. Og så tjekker jeg ellers lige, at der er glimmer på alle flader, og det ligner det til. Så banker jeg lige det overskydende af. Så er den simpelthen dækket. Så den vil jeg lægge til tørre. Til tørre. Så rydder jeg selvfølgelig lige det her op imens. Så papiret, det folder mig simpelthen bare lige som en lille trakte her. Lige slår det ned i midten. Og så hælder vi det over.
Så på den måde, så holder en bødt glitter også i rigtig lang tid. Fordi du bruger egentlig ikke særlig meget til at så dekorere de store tøjklemmer. Så stiller vi lige det til side. Husk endelig at lukke for glitter, inden man stiller det fra sig, fordi ellers så ender det bare med, at det ligger over det hele, fordi man får væltet bøtten. Det er ikke rart. Og som sagt, det er lidt et griset arbejde, fordi jeg glemmer over mine fingre nu. Men det, der så sker, det er, at når laget er tørret med det første glimmer, så kan man jo vælge, hvis ikke at dækningen den har været god nok, så kan man jo lave et lag mere. Men ellers, det jeg gør, det er, at når laget det er tørt, så putter jeg et lag decoupagelim ovenpå for at låse glitteren fast, fordi ellers hver gang man har fat i dem, så drysser det over det hele. Det her, det er en, der er færdig, og den har lilla glimmer på sig. Men det, der egentlig skal til nu, når det er, at den er tør, så skal magneten på, hvis man selvfølgelig vil have magnet på. Man kan jo også bruge dem som til- og frakort, forstået på den måde, at du kan lave etiketten, hvor du skriver, hvem gaven, eller hvad du nu vil give, er til. Og så simpelthen sætter det fast i tøjklemmen, og sætter den fast på båndet på gaven, og så simpelthen på den måde laver et lidt anderledes til- og frakort. Man kan også gøre det med julegaver, simpelthen tage rød glimmer for eksempel, eller sølv, eller hvad man nu bruger til at pakke gaven ind med, og så få det til at matche. Men som sagt, det er magneter, jeg skal lave i dag, så jeg vil sætte en på. Og jeg tager den store af magneten. Og så finder jeg ud af, hvor jeg vil sidde. Jeg tænker lidt, at det måske vil være mest praktisk, at den sidder cirka midt i, når det er, at den skal op og så hænge på et køleskab. Fordi sidder den nu allerøverst, så tænker jeg, at det giver sådan lidt en mærkelig vægtfordeling. Så jeg bestemmer mig for, at det er cirka der, den skal sidde. Så det, jeg gør, det er, at jeg bruger sekundlim. Man kan også bruge en limpistol, hvis det er, man vil det, fordi sekundlim, det kan være noget grise noget. Hvis det er, man ikke passer på, så kan fingrene både sidde sammen og alt muligt. Men jeg føler, at jeg godt kan styre det en gang her. Sådan. Og så sætter vi magneten på her. Og fordi det er magneter, så vil den selvfølgelig trække sig hen, hvor den kan i forhold til metalspænden, der sidder mellem de to træ stykker. Så det var derfor, den lige fløj lidt til den ene side. Men man kan jo heldigvis bare skubbe den tilbage, fordi selvom det er sekundlim, så tørrer det jo ikke lige på et sekund. Det betyder bare, at det tørrer meget, meget hurtigt. Så jeg holder den egentlig bare på plads her, til den lige har fået lov til at sætte sig lidt. Fordi det skal ikke være sådan, at nu du slipper den, at så smutter den til den ene side igen. Det vil være noget træls noget. Så vi holder den lige lidt her. Og så er den vist ved at sidde. Og det er så altså det, der er til en magnet. I hvert fald, hvis man vil bruge tøjklemmer, som jeg har gjort. Jeg har også lavet en, der er lidt mindre, hvor der jeg har brugt den lille magnet. Så det ser jo simpelthen bare sådan her ud, når det er, at de er færdige. Tak fordi I så med. Jeg håber, I nød min video. Hvis I vil tjek op på, hvornår der kommer videoer fra mig, så tilmeld min kanal. Jeg lægger en video ud hver onsdag. I kan også tjekke min blog, der hedder østergaards.net, hvor det er, jeg lægger indlæg i hvert fald en gang om ugen, men også gerne flere. I kan også følge mig på Instagram og Twitter, hvor jeg hedder myblogcorner. Må I have en kreativ dag. Hej.